Velkommen tilbage til endnu en video. Jeg har lige lavet en unboxing video over på min engelske kanal, som egentlig gik fint nok, men jeg tænkte, I skal da heller ikke snydes helt. Vi skal snakke om mit nye partnerskab, jeg har indgået med dem her, der er her. Top for Running. I har jo nok både på se på min Instagram og YouTube har jeg skrevet lidt om, at man kunne bruge min rabatkode, og hvad er det for noget? Og jeg tænker, jeg kan lige så godt være åben og ærlig omkring, hvad er det, der sker, og hvad er det for noget? Ideen er simpelthen, at jeg har fået min egen rabatkode på 5% til jer, og 5% til mig. Så hver gang I handler noget og bruger min kode, jamen, så får jeg altså 5% af det, I handler for. Det kan jeg så bruge til at købe inde på deres hjemmeside. Så for eksempel har jeg lige købt en langærmet, de her shorts, som er sådan lidt 2-1, der er også inner shorts, og så har jeg købt dem her, der er her. Hvad var det, vi blev enige om? Nike Air Zoom Pegasus 38. Jeg kan selvfølgelig også bare kigge på skoen. Så det er Pegasus 38, en god hverdagssko. Jeg manglede lidt noget at løbe en masse gode, solide kilometer i. Min Turbo 2 er snart ved at lade de sidste dage. De er ved at gå godt og grundigt fra hinanden efterhånden. Så det bliver altså min nye hverdagssko, der bare skal teste kilometer. Der er omkring 1000 kilometer i sådan en fætter her. Og de har også en dejlig god sol, så der den kan tage lidt af hvert, også hvis jeg skal ud på en lille skovsti. Så dem har jeg altså fået. Det fungerer sådan så, at man kører efter noget, der hedder, hvad fanden de kalder det, turnover. Altså hvor mange penge jeg har solgt for, og det er så det, jeg kan få lov til at købe af. Så for eksempel hvis jeg har solgt 3 sko, eller der er 3 af jer, der har købt 3 sko, og de koster 1000 kroner stykket, så har jeg altså en turnover på 3000. Og så har de så et schema og Philly Height og Philly Hood, der gør til og fra, hvor man så kan hvor meget man så har tjent for de 5%, og der er sådan nogle beregninger for, hvor meget man så kan købe. Så man kan sige, I sådan set med til, at jeg kan sidde nu her i dag i det her, og det er jeg sådan set super taknemmelig for, og jeg tænker, jeg kan lige så godt være ærlig og vise jer, hvordan det hele det fungerer. Og der er selvfølgelig også et link ned i beskrivelsen, hvor I kan hoppe ind på Top for Runnings hjemmeside og bruge min kode Jonas Runner, så får I ekstra rabat. Der er også gratis shipping med oveni. Eller er der det uden? Det ved jeg ikke, det skal jeg lige undersøge. Der er i hvert fald 5% ekstra. Så det må I selvfølgelig meget, meget gerne. Derudover skal det lige siges, at inden jeg fik et samarbejde med dem, grunden til at jeg skrev til dem i første omgang, det var fordi jeg havde købt et par sko derindefra, 2 par sko derindefra. Og det er simpelthen på grund af prisen, at til at starte med var jeg sådan lidt skeptisk, tænker okay, det er super shady hjemmeside det her, hvad er det her? Og Top for Running, der var sådan lidt blåt, og jeg ved ikke hvorfor blå nogle gange, det virker sådan lidt ikke så troværdigt. Men der kunne man købe et par sko til, jeg tror det var Zoomfly, som kostede 879,31. Altså super underligt beløb, og man har altid fået at vide helt fra lille barndom, at det kommer man ind på en hjemmeside, hvor der er nogle underlige tal, men hold dig væk fra det, det er scam. Jeg tænkte, okay fint, jeg tager chancen. Købte på sko, de kom forholdsvis hurtigt, der var ikke rigtig noget der. Og så tænkte jeg, nej okay, det virker sgu legit. Så skrev jeg til det, fandt ud af, at de har startet en ny dansk brand shop. Og det er så dem, jeg er kommet i kontakt med, så jeg sidder og snakker med, der hedder Jakob, som står for den danske del. Det er derfor, at priserne de er lidt sjove, men de er super konkurrencedygtige. Jeg synes selv ikke, at jeg kan finde nogen. Og det er ikke noget, jeg skal sige det her, for at I hopper ind og bruger min kode, det vil jeg godt sige. Det er et honest review. Men hvis I selv, altså jeg siger jo altid, at jeg synes, man skal gå ind, man skal altid gøre sit forarbejde for at finde den bedste pris. Gå lige ind på Google, se, bum, hvad koster det? Price Runner er også super godt, altså for det kan sgu ikke betale sig at købe et par sko til fuld pris. Med mindre, det er lige præcis de sko, man står og mangler, og man ikke har nogen sko at løbe i, så er det alligevel bare at stige afsted, fordi det er dårligt at løbe i sådan nogle sko, der er ved at gå i stykker, frem for så ikke at bruge, altså fordi man ikke gider at købe det, fordi det ikke er på tilbud. Så skal man bare stige afsted. Men der er rigtig gode tilbud inden for Top for Running, synes jeg selv. Nu skal det heller ikke blive en reklamevideo. Men det er altså det, jeg har fået.
løbsko, løbsæt, og så skal jeg lige se, han skrev til Jakob, om jeg ikke kunne få lov til at købe et race suit, hvor jeg både får split shorts og en singlet, og så skal jeg også have et par nye Vaporfly, og der skal jeg så selv op med pungen, men jeg synes, det kunne være meget sjovt at have logoet på. Så nu må jeg lige se, hvad han finder ud af, hvad det skal koste. Så det kan være, der kommer en opdatering på det. Men uanset hvad, så var det her en lille opdatering på. Der er altså en ny samarbejdspartner, Call It What You Want, med på kanalen, og det kan også godt være, at de vil lave sponsorerede videoer. Det vil sige, at vi kan komme ud og lave nogle. Jeg har altid godt kunne tænke mig at lave sådan en, hvor jeg stiller et løbebånd nede et eller andet sted, og så ser, hvor hurtigt folk kan løbe i marathon pace. Og så for hver 10 sekunder, de holder det, jamen der får de 100 kroner. Så hvis de kan give mig, lad os sige 5.000, jamen så har vi jo til mange, mange sekunder. Så det kunne jo være, så har vi så til 50 gange 100 kroner. Det kunne være, det kunne være meget nice. Men det må vi se, det kan være, det kommer. Den her video også bare sådan en blablabla. Men tak fordi I bruger min rabatkode inde på Top for Running, og tusind tak fordi I følger med på kanalen. Nu synes jeg lige I skulle se, hvad det var, jeg har fået nu, hvor det egentlig er takket af jer. Så tusind tak, og der er kæft for, at der er mange, der skriver sindssyge kommentarer og beskeder, og jeg bare skal blive ved. Det er nok det, der gør, at jeg gider at lave de her videoer. Så tusind tak for at give mig den motivation. Og så ses vi bare næste gang. Husk selvfølgelig lige hoppe ned, like og subscribe. Og så ses vi næste gang. Hej.